workbench. Godmorgen. Hvad er jeg? Jeg er sådan en smedteknik, tror jeg. Er det dig, der lige har løbet? BAM! Okay, hvor går vi hen? BAM! Nej, jeg er bagved dig. Nå, er det dig? Hej så. Jeg ser ikke, hvad jeg ved. Jeg ved ikke, hvor jeg skal være. Jeg er på en lille bitte workbench. Hvor kan vi gemme os? Jeg er en lille workbench, la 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 la. Han er jo begyndt. Seeker is coming to find you. Han er herovre. Der står en masse ting. Du passer perfekt den der. Nå, stille mig her. Nej, du står oven på luften lige nu. Så vent lige. Bedre? Du står jo op på nogle blade. Du passer igen. Her nu. Nej, du står meget, meget skævt. Ja. Ja, måske. Ja, hvorfor er det bedst? En crouch. Hvorfor? Så sætter du dig fast. Mm. Crouch til den, der er talt ned. Jeg har talt ned jo. Så skrev den, you are now here. Og equipped. Og den er gået uden sort. Er det dig, der hopper i træerne? Jeg står et stykke væk fra dig. Okay. Meget stenere spil, der bare står stille hele tiden. Ja. Ej, det er pænt stenere. Hvor er du? Jeg er en lille hus. En ny hus. Mm. Og kom over her da. Hvor fanden er du? Mm. Og der er du. Nej. Den og den her. Så mange mand. Vi gemmer os henne. Hvor fanden er du henne? Jeg er lige ved siden af. Hej. Jeg rykker mig. Magt ikke det der. Det er blevet drillet, sikkerstene. Skal du med? Næh. Okay, så tager jeg dem for mig selv. Åh oh, nej, jeg tager med. Jeg var ude og lege med dem, bare sådan, haha, fuck it. Ja, Anne. Der er en sikker på vej, han var lige her. Løb væk. Hum-di-dum-di-dum. Hvad kommer I der? Hum-di-dum-di-dum. Hum-di-dum-di-dum. Jeg er undslap nu. Hej du. Jeg kunne bare bruge dem igen, tror jeg. Jeg tror, det er godt stå igennem så. You are now a seeker. Åh, nu skal jeg finde. Nej. Anne. Nej. Hvad du sagde du var?
Og shadow under broen. Du er simpelthen under broen. Har du stadig det? Ja, jeg er stadig under broen! Den anden bro, skat. Ikke den der, den der, der går ud af vandet, der vil være far. Ikke en skid, du er. Ja, seriøst! Du gik lige foran mig, jeg nu lige at komme bag dig, oh my. Pis. Det var den her episode af Hide and Seek. Godmorgen.